Mathias, vi vinder 3-2 efter straffeslag mod Sønderjyske. Hvordan så du den kamp i aften? Ej, ja, det er selvfølgelig dejligt, at vi vinder og får 2 point. Jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp, og jeg synes, vi fortjener de 3 point i dag. Jeg synes, vi kæmper hårdt, og vi har snakket om mange ting, vi skulle have gjort bedre. Jeg synes, vi lykkes rigtig meget med tingene i dag. Vi får fuldført på taklingerne, og vi laver rigtig store fejl, og jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp, men jeg synes stadig, vi tager for mange udvisninger, og det skal vi have skåret ned på. Ja, for det er meget intenst og til tider også dramatisk, og det er det altid mod Sønderjyske. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Det er 2 gode hold, og der bliver bare spillet hårdt, og så bliver der lavet mange udvisninger. Men vi skal prøve at spille lidt mere disciplineret og lade være at tage de dumme udvisninger, og så skal vi få udnyttet vores powerplay, når chancen kommer. Og så har vi jo desværre en del frafald i truppen i øjeblikket. Kan I mærke det på holdet? Det ved jeg ikke, om vi kan mærke. Selvfølgelig kan man mærke, når man mangler spillere, og ens holdkammerater er væk og sådan noget, men vi prøver at holde humøret højt derinde, og vi synes, at vi får arbejdet godt her i dag, og det var dejligt at komme tilbage med en sejr i dag. Ja, og efter en periode med nogle lidt skidte resultater, så er det også dejligt at få 2 point mod et hold, der har vundet 11 kampe i træk. Ja, helt bestemt. De er selvfølgelig et godt hold, og det kan man se på 11 sejre i træk. Det er mange kampe, og det er dejligt, at vi får sat en stopper på det, og det viser også, at vi godt kan spille hockey, og det skal vi bare blive ved med at gøre, at spille 60 minutter hver kamp, i stedet for, vi får ikke sat fulde kampe sammen. Jeg synes, vi spiller for dårligt til tider, og i dag synes jeg, vi spiller 60 gode minutter, og det viser også, at vi får 2 point med, og det skal vi bare blive ved med. Og søndag, så drager vi til Herning til kamp mod de blå ræve. Hvordan ser du den kamp på søndag? Ej, det er altid tætte og gode kampe dernede. Jeg synes, at vi har spillet noget rigtig, rigtig god udebanehockey i den her sæson. Specielt i Herning, synes jeg, vi har været rigtig gode og spillet disciplineret og simpelt, og jeg er sikker på, at det bliver en tæt kamp dernede, og jeg håber, vi kan tage 3 point. Og du husker skøjteren den her gang, vi skal til Herning? Ja, det satser jeg på. Tak for, Mathias. Ja, selv tak.